Hej, jeg hedder Line. Jeg elsker at være lærer, når mine elever synes, jeg er helt vildt pinlig. Hej, jeg hedder Sara, og jeg elsker at være lærer. Specielt når eleverne de bakker op omkring en klassekammerats angst mod højdeskræk. Hej, jeg hedder Anne. Jeg elsker at være lærer, når jeg læser en stil, der giver mig gåsehud. Hej, jeg hedder Frederik. Jeg elsker at være lærer, når der kommer 2 piger fra 3. klasse hen hos børn. Skal vi ikke altid have musik? Hej, jeg hedder Elsa. Jeg elsker at være lærer, når noget, der har været svært for eleverne, pludselig bliver nemt. Hej, jeg hedder Christine. Jeg elsker at være lærer nede i børnehaveklassen og være med til at give børnene en god og tryg start på skolelivet. Kan du så komme ned på det træ? Hej, jeg hedder Mario. Jeg elsker at være skolelærer, når jeg kan give børnene en aha-oplevelse. Hej, jeg hedder Maria, og jeg elsker at være lærer, når børnene bliver motiveret af det, man har forberedt. Hej, jeg hedder Camilla. Jeg elsker at være lærer, når jeg kan se, at mine elevers personligheder udvikler sig i den rigtige retning. Hej, jeg hedder Marianne. Jeg elsker at være lærer, når undervisningen går op i en højere enhed, og vi kan joke med eleverne, samtidig med at vi lærer en hel masse. Hej, jeg hedder Marlene. Jeg elsker at være lærer, fordi at det giver mulighed for individuelt at udvikle eleverne. Hej, jeg hedder Rikke. Jeg elsker at være lærer, når jeg kan lave en undervisning, der motiverer eleverne til at blive dygtigere. Hej, jeg hedder Anders. Jeg elsker at være lærer, når jeg gør en forskel.